Hej jomfru, så blev det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til jomfru, sol, måne og ascendant. Og jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant læsning, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre på dig, end dit soltegn vil. I den her måned har jeg valgt at gøre det lidt anderledes. Vi skal jo udfordre os selv i den her verden. Så jeg har taget hul på The Green Witch tarotkort. Jeg bruger jo ikke bogen. Det er første gang, jeg har taget hul på de her kort. Jeg har aldrig læst med dem før, så bær lige lidt over med mig, hvis jeg har lang tid om at komme frem til min tolkning. For de er altså noget anderledes end en almindelig tarot. Så har jeg brugt Gyldne Drømme fra Lenormand, hvis jeg udtaler det rigtigt. De er så smukke, og dem har jeg længe haft lyst til at bruge, så de er altså også med. Så har jeg nogle gode råd fra livets visdom med. Og så har vi til sidst de her, krystaller fra Dawn Vitreau. Men lad os komme i gang med din novemberlæsning. Nej, ved du hvad, jeg vil lige huske at sige, inden vi går i gang, at jeg føler mig enormt beæret over al den aktivitet, der er på min Facebook-side. Den 1. december har jeg været i luften i et år, så der er jeg også ved at finde ud af, hvad der skal ske. Og her i september måned, der har jeg altså haft 21.000 besøgende. Så tusind tak, fordi at du gider at kigge forbi min side hver måned og følge med i de her læsninger. Det er uden dig, så vil det simpelthen ikke være det samme. Så tak for det. Når det så er sagt, så lad os komme i gang, fordi du er rigtig, rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Jeg vil altså starte med at sige, at det er altså det starter altså lidt træls. Du har fået the High Priestess på hovedet, og nu vender jeg ham altså lige om så du lidt bedre kan se kortet. Men the High Priestess, han er den her visdom, han er den her Gud, som man henvender sig til, når man har brug for hjælp. Så du er altså ikke ret god til at bede om hjælp i den her måned, kære jomfru. Du er ikke så god til at sige, hey, vil du give mig en hånd, eller jeg har brug for hjælp, eller jeg er ked af det, vil du ikke godt komme forbi til en kop kaffe, eller hvad det nu end er, der er dit behov. Det skal du altså virkelig arbejde med her i november måned, fordi det er ligesom om, at du fryser dig selv inden lidt, og du har altså brug for nogen at tale med, men folk ved ikke, hvordan du har det, når du ikke åbner munden. Så vær lige opmærksom på det. Så har vi sværdenes S også på hovedet. Og normalt, jeg læser jo ikke kortene på hovedet, men der skal jo være der skal jo helst ske noget nyt en gang imellem. Og i det her tilfælde, der handler det altså om, at du har brug for en ny start, du har brug for en ny begyndelse, du har brug for en anden måde at tænke på og gøre tingene. Men der er noget, der holder dig tilbage. Hvad er det, der holder dig tilbage for at skabe den her nye start? Hvad er det, der holder dig tilbage for at begynde det her nye, der venter lige rundt om hjørnet? Fordi hvis nu jeg vender kortet om, så kan du se, hvor positivt det er. Så hvad... Hvorfor er det, du holder dig selv tilbage for den her udvikling, som du gennemgår? Det er ligesom om, at du holder så meget fast, så jeg næsten kan fornemme sårene på dine hænder i overført betydning. Prøv at se, om du ikke kan give lidt slip på den her kontrol, og så go with the flow, fordi du ødelægger dig selv på den her måde. Og den her nye begyndelse, den kan du altså ikke undgå, om du vil eller ej. Så du kan vælge at følge med strømmen, og rent faktisk nyde den her udvikling, eller du kan risikere at få større sår,
fordi du simpelthen kæmper sådan imod, men det er helt op til dig selv, kære jomfru. Der er altså også lidt konflikt i forhold til kreativiteten, fordi bærernes page, han står her med et tomt lærred, så der, det er ligesom om du føler dig simpelthen ikke inspireret. Det er svært for dig at komme ud over stepperne. Hvis jeg lige vender kortet, så er det måske lidt nemmere for dig at se, hvor grøn og inspirerende kortet er. Og det her nye projekt, som du har så meget modstand på, det skaber altså blokeringer i dit arbejdsliv. Det skaber blokeringer i dit privatliv. Så jeg har altså bare lyst til at sige til dig, giv nu slip. Altså. Prøv lige at se alle de her lækre følelser, som strømmer ind i dit liv, så åbn nu lige lidt op for dit hjerte og for dit sind, og så slip grebet lidt og stol på, at alt nok skal gå, for det kommer til at gå godt. Men det er altså lidt dig selv, du kæmper med her i november måned. Jeg er altså ked af, at jeg fortsætter i den her dur, fordi du har altså fået djævlen på din udfordringsposition, og i det her kortsæt, der hedder det Nature. Og som du kan se, så har vi altså den her bjørnefælde, som jægerne er ved at sætte op, og bjørnen om i baggrunden. Så pas på, at du lige fejrer for egen dør, inden at du begynder at kaste med sten. Fordi karma kommer efter dig, hvis det er sådan, at du ikke opfører dig ordentligt. Vi har alle de dansende nymfer om i baggrunden, som altså er med til at lokke dig. Så der er altså mange fristelser her i november måned. Husk at tænke klare tanker og fortsætte med de positive tanker, fordi der er så meget udvikling for dig her i november måned. Når det så er sagt, så er det næste kort, du har fået, det er fire bæger, og ja, jeg er altså ked af, at det fortsætter på den her måde, men det er altså ikke noget, jeg vælger. Kvinden sidder her og er ked af, hun har tre bæger at overlevere til en ven, en kammerat, en veninde, en arbejdsgiver. Hun har masser at give af, men hun får kun et retur. Så det er altså på tide, at du vender tallerkenen på ryggen, skulle jeg til at sige. Det var et mærkeligt ordsprog. Men at du ser tingene fra en anden vinkel af, fordi det er ligesom om, at du giver en hel masse, men du får ligesom ikke rigtig noget retur. Og det er ligegyldigt, om det handler, eller det er både i parforhold, det er i venskaber, det er på arbejdspladsen, men spørg dig selv, hvor er det måske i virkeligheden på tide, at du skal søge nye veje. Fordi det her, det er i hvert fald ikke et ligeligt forhold. Vi har blomsterne hernede i siden, og blomster handler om udvikling, så du gennemgår altså i den grad en udvikling, en personlig udvikling, men du gennemgår altså også den her cyklus, som du altså er ved at få afsluttet. Det er altså det, du kan mærke alt det her modstand på. Jeg beklager, det er altså ikke, det er altså ikke mig, der styrer, hvad det er for nogle kort, der kommer. Så har du fået The Green Man, og The Green Man er også ham, vi kalder for narren i normalt tarotkort. Og se, hvor grøn og frydig han er, så du blomstrer i den grad i den her måned. Der sker en masse nye og spændende ting, men det er ligesom om, du ikke rigtig helt er klar over, hvor lækkert og dejligt det hele det er, fordi du er så meget oppe i dit hoved og så meget inde i dit hjerte. Og du tager soverne sådan lidt på forhånd. Men vid, at
at der kommer altså til at ske et festfyrværkeri for, for dig, kære jomfru, her i, i november måned. Du gennemgår altså som sagt den her dejlige udvikling, og grøn er farven på håb. Det er jo også farven, på, som jeg har valgt at tage på i dag. Og, og vi er vilde med håb, fordi håb det skaber udvikling, og, og hvor, der er udvikling, der er der altså virkelig også en vej fremad, og, det er lige præcis det, at du har brug for, det at komme fremad, men du blokerer altså dig selv i den her videreudvikling. Det sidste tarotkort, jeg har trukket til dig, det er 9 bæger. Og det har du også fået på hovedet normalt, når vi har 9 bæger. Jeg kan lige vente om, så du kan se det i den rigtige kontekst. Men normalvis, når vi har 9 bæger, så er det ønskekortet. Det er ligesom når det er sådan, vi ser det her stjerneskud på, på himlen, så må vi ønske. Men fordi at du har fået den modsat, så er, der altså, så er du altså i tvivl om, hvad er det egentlig, du gerne vil have? Og hvordan skal du få det? Og så længe du ikke ved, hvad du vil have, så er det rigtig svært for universet at give dig det. Så gør dig selv en tjeneste og gør klart for dig, hvad er det, du ønsker? Er det et nyt arbejde? Er det noget mere kærlighed i dit liv? Er det et større netværk? Er det mere selvtillid? Er det mere selvværd? Men i så fald, der skal du altså simpelthen have gjort klar, hvad er det, du vil have mere ind i dit liv, så universet kan hjælpe dig på vej. Det håber jeg gav mening, og det ikke var for meget vrøvl. Så er det, at vi har de næste kort til dig, og det er det første kort, det er 7, som er slangen. Og slangen kommer, som en giftslange ofte gør, og bider en i ryggen. Så der er altså noget ustabilitet i forhold til de energier, der er i dit netværk på nuværende tidspunkt. Jeg har altså lyst til at sige, vend lige om en ekstra gang. Apropos djævlen, nature, som det er i det her tilfælde, der er altså nogen, der er ude på at spænde ben for dig. Der er nogen, der prøver at gøre skade på dig, eller taler bag om ryggen på dig. Nogen, som er giftige, nogen, som ikke er oprindelige over for dig. Og det er ikke for at skabe paranoia, at jeg siger de her ting. Det er kun for at advare dig om, at du skal altså lige være lidt ekstra opmærksom på, hvem det er, du lukker ind ad din dør her i november måned. Og det er altså, det er noget inden for indercirklen. Fordi når vi har liljen symboliserer det her med at være ren og ægte, det her med at have balance i sit liv. Så der er altså nogle grundlæggende ubalance i dit liv på nuværende tidspunkt. I forhold til den her slange. Måske er der kommet en ind i dit liv, som har sat rusk i nogle nye, det kan være nogle rygter, det kan være en gammel historie, der er kommet frem igen, som skaber ubalance i dit værdigrundlag eller i dit fundament, og som shaker det hele op igen. Og det kommer altså til at medføre den her labyrint, at det bliver det føles som om, at du hele tiden går panden mod en mur, men ved, at når man er i en labyrint, som du er i på nuværende tidspunkt, så vil du ende i nogle blindgyder. Det gør man altså bare her i livet en gang imellem. Og det er i kaos, at al udvikling sker. Så ved, at du er altså på vej det rette sted hen. Du er på vej ind til målet. Så tag det med ro, skulle jeg til at sige, og vær i det, og accepter, at tingene tager lidt tid, og du kommer ikke ud af den her blindgyde, før at du begynder at gå nye veje. Og det er de her nye veje, som du har blokeringer på. Det er de her nye veje, som er svært for dig at acceptere, at du skal gå. Ja, og jeg har selvfølgelig også trukket nogle hjælpekort til dig, og det første kort, du har fået, det er intuition. Stol på din intuition, og tro nu på dig selv i hele den her proces. Så har du fået nye begyndelser. Begynd dit nye liv
Vi har fuglen Phoenix, og vi har solen bagved. Så de her nye begyndelser, de skaber altså i den grad glæde, lykke og balance. Så jo mere du strider imod, jo mere ubalance kommer du i. Det er lidt hårdt sagt, men det er altså sådan, det bliver i november måned. Så kan du selv vælge, hvordan du vil have det. Ukuelighed løfter op over alle trængslerne. Så igen det her med, at løft dig selv op, tænk positivt og stol på dig selv i hele den her proces. Så har du fået potentiale, tænk stort om din fremtid. Ja, så tro nu på dig selv, sæt dig selv ind i den her glaskugle og spred din vinger. Intet er umuligt, det umulige tager bare lidt længere tid. Og så har vi minder, påskynd dine minder om dine kære. Så måske nogle af jer simpelthen længtes, mindes på grund af, at de har mistet nogen i november måned. Måske du har mistet en her i november måned. Måske er det årsdagen, for du mistede en. Men ved, at universet sender dig altså healing og kærlighed i hele den her proces. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig trukket en krystal til dig. Og du har fået en tanzanit, som kan hjælpe dig her i november måned. Klar til at elske igen. Du er healet nok fra fortiden nu til at åbne dit hjerte for en ny kærlighed. Og for nogle handler det om en ny kærlighed, og for andre handler det om kærligheden til dig selv. Giv slip, giv slip, giv slip. Det var, hvad jeg havde til dig i den her måned. Tusind tak, fordi du liker, deler og kommenterer mit opslag. Jeg bliver så glad for hver eneste kommentar. Smid en besked, hvis du ønsker en læsning. Og ellers så ses vi igen i december måned til endnu en læsning. Når jeg har årsdag. Vi ses. Hej hej.